Ja, det var Jesper. Hvad så? Ja, nice. Hej. Hej. Ej, jeg tror lige, vi skal have en fælles foto, hva'? Ja, det tror jeg. Okay, det tror jeg. Er vi så klar til en god tiltur? Det fuck ja. Det tror jeg nok. Jeg tror nok lige hver dag. Det bliver vildt. Det bliver vildt. Det gør det. Det er her, der sker? Det er her, det sker. Det er faktisk her. Det er Jeg synes, jeg lige skal se. Nå. Skål! Som man siger. Ja. Nej, hvor er det her? Skål. Ej, der skal sgu skabes nogle venner. Nå, okay. Okay, jeg vil på det. Så. Skål. Ja. Skal du også bare lige bruge din anden lottefinger, ikke også? Nu skal også dig. Kan du også finde noget til? Du er sjov. Ja. Ja. Så. Okay. Kan du ikke sætte den på natmode eller sådan noget? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg købte den i phone der. Det ved jeg sgu da ikke. Hvad er der ikke så? Jeg slår der en knap. Det ved jeg ikke. Fortæl noget, eller? Jeg hygger mig. Vil du fortælle, hvor vi er? Vi er ude ved Halsø. Ude ved Halsø. Okay. Hygger du der? Ja, Hygger det gør du sådan helt seriøst? Ja, det er seriøst, det gør jeg. Okay. Ja. Det ser bare ikke sådan ud. Altså, Jesper, synes du det sådan ud? Det synes jeg bare ikke. Jeg er så glad. Jeg lounger. Vil jeg høre en gyserhistorie? Ja. Det kan man jo blive nødt til. Det var en mørk og stormfuld aften. Hold kæft, hvor er det klichéagtigt det der. 2 mus var ude at gå en tur i skoven. Den ene synes lige pludselig, den hørte en lyd. Men den anden fortsatte bare, sagde det jo ingenting. Det er bare lyden af skoven og træerne. Men pludselig, ud af mørket, sprang en kat! Det er jo ikke en gyser, Jesper. Det var nok den dårligste historie, det der. Jamen, kan I noget bedre? Ja. Så Ja, kom det med kan jeg faktisk. Okay så. Okay. Den døde dame, hun var en kvinde, som der boede heroppe på godset her for mange år siden. Hun var ulykkelig forelsket i en mand, og en dag så modtog hun så et brev, som der sagde, at hun skulle mødes med en hemmelig beundrer ude i skoven, når klokken der slog 12. Hun stod og ventede ude i skoven, men der kom ikke nogen. Gør det. Vil de også noget? Ja. Der nærmede der sig en mørk skikkelse, langsomt snigende om bag den ulykkelige dame. Og så kvælte han hende. Han kvælte simpelthen livet ud af hende. Og han slæbte så hendes livløse krop for at begrave hende ude i skoven. Og hun er faktisk begravet lige her, hvor vi sidder på den her boligplads. Seriøst? Ja. Så er det sgu blevet offentligt på vores første lydspil. Og det er det bare. Hvad er tilbagemeldingen på den første dag? Hygge. Ja. Simpelthen, jeg har bare nydt det. Det har jeg. Det var koldt. Hey! Jesper. Overleverens dagbog. Dag 83. Jeg forstår bare ikke, hvorfor skal jeg tilbage? Kæresteparret er endnu ikke bekendt med min tilstedeværelse. Men deres elskov skyer, damper op i atmosfæren og kvæler mig langsomt. Her siger vi det pudsede nussede kærestepar i deres naturlige omgivelser. En sælsom paringsdans er i gang, og intet kan forstyrre dette idyl. Hvad fanden var det? Hørte I det ikke? Nej. I hørte ikke, hvor det kom fra, lidt? Nej. Nej, altså, Hvad, kan du se noget? kunne det ikke have været dyr måske? Findes vel? Jeg er fandme for nøjeren på, at jeg er herude. Det er dig, der er natureksperten. Jeg har faktisk arbejdet rigtig hårdt på, at du være her. Jesper, han er virkelig også bare skulle tage sådan. Men jeg synes, det er sådan, at Jesper skal på gang, hvis du ser på den måde. Nå, altså det synes jeg faktisk også, jeg havde faktisk virkelig. Ja, det eneste, du synes, det er pissekoldt. Ja. Så skulle der tage
tykker jagt på. Satan, jeg gider ikke den her lortetur. Kræfter mig mygge ud over det hele. Altså, jeg fratager mig alt ansvar. Jeg er bare med. Det var sgu da din idé. Hvad? Det var sgu da din idé. Du ringede til mig. Hey, pak din taske, vi skulle telttur i weekenden. Ja, det var sgu da fordi du ringte til mig fra fucking Daisy. Hvor fanden har jeg ringet til dig? I lørdags. Klokken 23.03. Okay, hvis jeg ringer, så er jeg jo sgu skide fuld. Du lød sgu da fint ædru til mig. Ja, tak skal du have, men altså, hvis jeg ringer til dig lørdag aften klokken lort om natten fra Daisy, så er det sgu nok ikke, fordi jeg er det mest ædru menneske i verden. Jeg får nok ikke de bedste idéer. Det har jeg nok regnet ud nu, ikke? Nu sidder jeg her jo. Helvede. Det skulle da også pisse smart også, hva'? Skal vi tage og gå i seng, drenge? Jo, det kan vi godt. Vil du gerne i seng? Ja, jeg er lidt træt. Så lad os. Jeg er nødt til at pakke dig, Jesper.